Vinderup Realskole er en skole for alle. En skole med høj faglighed og engagerede lærere. Men også en skole med sjov og seriøs undervisning. Men selvfølgelig også med masser af fede frikvarterer. Hvorfor jeg går på Vinderup Realskole? Det var kun en lækre fire. Nej. Jeg synes, skolen er god faglig, og vi har nogle dygtige lærere og et dejligt sammenhold. Alle sammen, alle elever. Og så er der en masse fede oplevelser. Så det, altså, Vinderup Realskole, det er nok det fedeste. På Vinderup Realskole starter dagen godt med gratis morgenmad fra vores kantine. Og senere har vi mulighed for at købe en rigtig god frokost. På Vinderup Realskole har vi også en helt speciel klasse, nemlig science-klassen. Det er for dig, som går op i naturfag og skal til at begynde i 7. Jeg har valgt at gå herover i science, fordi jeg synes, at jeg kunne godt lide det der naturfag, og jeg vil gerne lære lidt mere om det og sådan noget. Og jeg synes, forsøgene de var sjove og sådan noget, og så var der nogle gode lærere, det vil jeg gerne prøve at opleve. Så har det egentlig gået meget godt indtil videre, og jeg synes, det er sjovt. Og, ja. På Vinderup Realskole der deltager man i mange forskellige projekter, og senest har vi haft udviklingsstudenter fra forskellige steder i Europa. Men Vinderup Realskole tilbyder også 10. klasse, og det er både en gymnasial og en erhvervslinje, og det er et fedt skoleår, hvis du vælger det. Vi har en super god kantine, som serverer rigtig god mad, og vi får også gratis morgenmad. Det er fedt, at vi har fået vores egen hus i år. Så 10. klasse er rykket væk fra resten af skolen, eller har fået deres egen afdeling af skolen, så 9. og 8. og 7. klasserne de har deres egen afdeling også. Jeg skal også på studierejse til London her i foråret. Ja, vi skal tjene penge til turen selv, og ellers de penge, vi ikke får tjent, det kommer vi så til at betale, når vi skal afsted. Og de penge, tjener vi ved at sælge æbler og gå ud og lave havearbejde for de ældre og bage småkager. Så vi får et super stærkt fællesskab, og vi hænger godt sammen. Og så der er vi også noget om at arbejde i grupper, hvor man selv skal melde sig til. Men på Vinderup Realskole der har vi også masser af valgfag, boldspil, spring, og vi har lige fået en ny hal med fede faciliteter. Jeg kan godt lide at gå til spring på Vinderup Realskole, fordi det er et fedt valgfag, der er, og der er gode trænere og gode redskaber. Og derfor har jeg valgt Vinderup Realskole.